til venstre hjørne, så der er altså en del arbejde med her for Marco Fu. 50. Lidt hen over den røde der, det gør altså stedet en tand sværere. Oh, den er slet ikke nærheden af noget som helst. Hvad med herover? Heller ikke. Værsgo, Todd Trump. Marco Fu. Tre røde banderne herovre til venstre, det betyder, at det er ikke bare sådan lige at gøre en frame færdig, hvis han skulle få chancen, Todd Trump. Den der, den er altså utrolig langt fra. De sidder ikke rent. Nu fik vi lige åbnet for stort set alle de røde her. Thirty-six.
42. Ikke lige nøjagtigt kys på den der. Og lige ned og kigge, om han kan se den nederste. Det kan han ikke. Og det er altså præcis det, som vi sagde fra start af her, at det bliver de tre røde hår i banden, der bliver afgørende for framen. Det er Trump 50. Men 50 nydelige. Meget nydelige. Hvis man kigger på de to første sessions, så var der altså væsentlig forskel i Trumps, skal vi kalde det, attitude. Den første session, dominerende, fuld af selvtillid, naughty snooker. Anden session, voldsomt presset, nærmest hængende med hovedet, da Marco Fu kom ind og begyndte at presse ham. Og han presser mig altså også voldsomt, det må man ikke tage fejl af. Ball i hånden. Og det er det, der gik til mid-session her i eftermiddag, da Marco Fu den sidste frame inden pausen der, det var så langt, der skulle Marco Fu altså åbenbart meget på det lille hus, tror jeg. Four.
så fik vi da samlet alle tre røde hernede. Og sikke tempo i den hvide, også helt perfekt ned til banden. Det er meget godt, er det ikke den? Ja, det er nu heller ikke helt skidt, bortset fra hvid selvfølgelig ikke er hård nok. Han har efterladt ingenting. Så sige, det er overraskelsernes VM. Det kan der vist ikke være nogen tvivl om, og King har også fået chancen for at bringe sig i front over Ding Junhui. Skulle Ding tabe i den nederste halvdel, ja, så det er jo en fuldkommen åben finaleplads, der står dernede. Så kan Ricky Walden helt sikkert godt tænke, okay, så er det min finaleplads, den der. Det er godt nede, og så skal sort ikke være blokeret. Ja, det gør ikke noget, penge til midten. Fremragende støtte, det der. Kunne han få lidt vinkel til at udvikle den sorte under rød, eller er det trækstødet op til sort på den næste røde her? Den røde ligger jo under sort, så hvis man nu tager rød til hjørnet, op og får der sort ned i hjørnet, og så spiller en super duper snukker under sort, så behøver man ikke at potte den noget svære røde jo. Jo, man kan selvfølgelig også gøre sådan der. Det var et gigantisk trækstød. Kommer helt op og ligger lige på blå. Det er ikke så godt. Det skulle han måske nok have spillet til sort i stedet for. Det kunne måske nok ikke lade sig gøre. Det er ellers et godt forsøg. Det er et godt forsøg. 14. Det tror jeg var den populære clearance, der var på bordet ved siden af, som der lige netop er blevet leveret fra Mark King. Han napper første frame på sort. Meget, meget nydeligt. Og det var den safety egentlig også der fra Marco Fu, men denne her, den kommer ned til Fu. Han kan lave et langpot. Hvis han kan spille, han skal ikke lave noget som helst med hvid, han skal bare spille stopstødet i det gule hjørne, så har han position på grøn. Det er svært pot, ingen tvivl om det. Plus, at han jo altså er bagud og måske nok er lidt mere presset, end at Joe Trump måske føler sig. Så tæt på alligevel, så langt fra.
Hvor langt løber den ned? Jeg løber den forbi til pottet til midten. Ikke rigtigt. Det er ikke verdens nemmeste pot til gengæld, han får. Judd Trump. Liggende så tæt mod banden, så er det en modbydelig pot, men han sætter den godt. Han sætter den rigtig godt. Så bliver det måske nok 10-7 her. Der har altså haft chancer begge to her i frame 17, men det ser ud til, at det er Trump, der får sat sig igennem. Eight. Skal også lige bruge blå. Og så er det helt store trækstrid fra Judd Trump. Han bringer sig i front med 10-7, og dermed så er han altså kun 3 frames fra at spille sig videre til kvartfinalen. Frame 18. Marco Fu, the breaker. Han får chancen med det samme hernede. Joe Trump ned til venstre hjørne. Fremragende det der. Helt perfekt. Ja, den der friske producer, der igen sidder hos BBC, som hver gang, at Judd Trump går i gang med at potte røde og sorte baller, så er det altså en rød, en sort. Ah, ja. Og så flyver grafikken væk igen. Ja, det der. En gang imellem, så er han lige afslappet nok. Judd Trump i nogen af sine steder. Kan virkelig, nej, jeg skulle lige sige, kan virkelig gå forbi sort, men det safety ind på hvid, men det der, det går jo helt galt nærmest. Ja, sort ligger jo bare og venter. Så den her skal bare lige sidde i hjørnet, så kan man spille det der gigantisk split ind i siden af bagget. Nydeligt sted. Den er slet ikke så nem, som den så ud der. Der er selvfølgelig en enkelt løs rød, som man kan spille til, men kig og lær, hvordan man spiller splittet. Bange lige præcis. Desværre så løber både pink og sort sådan lidt langt væk og ud af spillet. Hvor skal sort hen på blås plads måske lige frem? Ja, det er selvfølgelig ikke så optimalt. Nej. Det er den forkerte side af sort. Den er for blød. Steam.
Samtidig. Og sådan noget at hive den røde, der ligger på sorts plads, så vi kan få sort tilbage igen. 24. En stigende potsucces for Trump, men faktisk efter de første 8 frames, der lå han på 92%, som jeg lige husker det. Tæt på brugen. Rød ligger og venter foran det høje hjørnehul. 40. Hvordan definerer man, at et pot er et langpot? Så er en foden til, jamen skal være mere end halvdelen af distancen på bordet. Det vil sige mere end 6 fod. Kigger altså relativt stærkt med den her frame, må man sige. Det er kun en rød og en sort mere, så er Trump altså på 11-7, og vi er i, skal vi sige, alvorlig fare for faktisk at gå hen og få afsluttet den her relativt tidligt, synes jeg. 50 sat. To snukker skal der bruges allerede nu. Og så er det ikke længere aktuelt, da han kommer tilbage og spiller videre. Marco Fu. Og så skal han altså ud og have fat. Marco Fu. Han skal i hvert fald i de to næste frames, så at han kan gå til pause med en nogenlunde fornemmelse i kroppen. Og så skal han også ud efter pausen have fat. I et par stykker, hvis det skal være en chance, ellers så kunne det godt være, at han blev kørt over. Kommer Trump først op på 12, altså 12-7 foran den næste, så er Marco Fu nok mere eller mindre chanceløs. 81. Bravo. 81, men som man lige kan se, det tog altså ikke meget mere end 5 minutter. Når jeg laver de 81, det er ganske højt tempo. Og det, ja, det kan være en meget kort aften, det her faktisk åbenbart. 11-7. Der har Joe Trump nogensinde lavet 147, og det hurtige svar der, det er nej. Han har 144 som sit højeste break. Kan Judd og Ronnie møde hinanden før finalen? Ja. Det kan de godt. De møder nemlig hinanden i den øverste semifinale, hvis ellers de får spillet sig vej frem. Deng Junhui bringer sig tidligt i front i frame 2 imod Mark King, men han var simpelthen også i front i første frame jo, og den tog King altså på en clearance. En glimrende kys han får der.
3. Træk støden for smaske afsted der. Men han lå for langt. Han fik det split på de røde, som han havde forventet, men ikke nogen position til at fortsætte på. Det må og skal være en safety der. Den der skulle han da ikke efterladt. Det var den så heller ikke. Det er i hvert fald det, som vi definerer som et langbord, det han lige smækkede i lommen der, George Trump. Harrys bud på VM-resultatet, ding ding ling. Ja, man må sige, at VM-finalen den ligger altså utrolig meget til Deng Junhui nu i den nederste halvdel. Det skal der slet ikke herske nogen tvivl om. Men den øverste halvdel, den er altså helt åben. Trump har spillet noget svingende. Den eneste, der har været super stabil endnu, og så alligevel ikke, det er Murphy. Han det dykkede jo også lidt imod Graham Dobb, men ikke så meget, som synes jeg, Trump gjorde imod Marco Fu. Og så må man ikke efterhånden tage fejl af ham med, hvad er det, han hedder, oppe i den øverste halvdel. Nå jo, den forsvarende mester, Ronnie O'Sullivan der, det kan godt være, at det kun er hans anden kamp i år, eller tredje kamp i år, når jeg har i gang i, men han altså varmer stille og roligt op til, at det begynder at se meget fornuftigt ud, synes jeg. Det er altså med 125 her imod Ali Carter i front med 5-1 efter 6 frames. Meget god kysser, han får der, hva'? Åh, jeg er en gang med, så hygger jeg mig selv og over mig selv. Meget god kysser, han får der. Det er ikke ofte, man får lov til at sige den sætning. Twenty-seven. Og så er det den sidste løse røde, der bliver spillet. Der ligger en til højre midterhul, men det er da bestemt ikke et nemt pot. 42. Det er display, der sidder under bordet med røde og grønne tal. Der ligger ret præcist på 50. Hvad er det?
Jamen det er varmen i bordet. Fremragende. Godt. Som regulerer, at temperaturen på overfladen af bordet har den stabile temperatur. Og så er det frame ball. Coming up. Tre op. 50. Yellow ball. Han kommer ud og får lov til at spille videre, i hvert fald Marco Fu. Det er han tvunget til. Tredje frame i træk, at Judd Trump altså får lavet break på mere end 50. Og det ligner som sagt også den tredje frame i rap på tavlen. 64 i front, 59 tilbage. Ja, så langt med dem som overhovedet muligt fra sort af. Fu skal jo også bruge sort, eller i hvert fald som minimum penge på et par stykker af de her røde. Og der den ikke skulle have skubbet sort over i lommen, så havde der været point nok. Trækstød igen der. For at udvikle blå. Rød kommer ud med den. Knap og nap. Ja, endnu en gang på bordet ved siden af. Det er det, jeg siger. Det er overraskelsernes VM. Ding Junri i front i frame 2. Hvad gør King? Præcis som i første frame. Rød af bordet. 2-0 til Mark King nu. Hold nu fast. Skal vi virkelig have en gigant overraskelse mere? Og det vil det være. Ja.
eller han bruger helt bevidst kanten på hullet der, Marco Fu, til at få hvid dæk. Og tæt på han faktisk får dækket alle fire, men han får i hvert fald dækket de tre hernede til venstre, tror jeg. Godt ad. Måske. Der var lige far for et lille kys på blå, jo. Hvad med en snukker der med en lille trækstød ind bag ved broen? En clearance på 59, som han lavede. Markering i frame nummer 2. Ja, det er godt lavet. Det der helt bevidst igen der med cashhjørnet. Den sniger sig over, gør den, så den kan ses. Meget, meget uheldigt. Meget, meget uheldigt. Sådan der. Så er 12. frame på tavlen til Judd Trump. One on the frame, bliver der sagt. Judd Trump får altså fat i frame 19. Nu kun én frame for sejren, har altså 6 frames, hvor han kan lukke den i. Frame mere til Judd Trump, for så er kampen lukket og slukket. 6 frames er der tilbage i kampen, han skal vinde dem alle sammen. Marco Fu får en plads i kvartfinalen imod Sean Murphy. Så kører bussen igen. 50, 81, 53 er, hvad han har lavet indtil videre i de her tre frames af aften, Judd Trump. Nu er han træt af den der præstation, han leverede i formiddags. Frank efterlyser mig ikke. Det er dine yndlingssko, at have Trump er på. Jo, for dem, der ikke har set dem, vi får nok en nærbillede af dem på et eller andet tidspunkt, så er det jo altså Christian Louboutin, Rollerboys, til den nette sum af 1000 euro. Og ikke til min død, om jeg bliver set i de sko. Det ligger helt fast. Men okay, jeg er nok også bare en forstokket gammel nar efterhånden, eller hvordan nogen ønsker at udtrykke den slags. Men i min snukkerverden, der er det altså bare ikke smart, det der. Det der, det var så heller ikke så smart. En sort for spotten, det er jo bestemt ikke vejen frem. Det kan selvfølgelig være, at Judd Trump er ude i samme scenarie, som Marco Fu var det imod Matthew Stevens. 6 frames til front, eller han var så 5 frames til front. Og så er det det der det tilfælde af lukkenærver, det lige pludselig dukker op. Og den anden, han begynder at spille godt. Han kommer tættere og tættere og tættere på og begynder at ånde en i nakken. Og som vi jo altså så tidligere i dag, ja, så kan Marco Fu altså godt tage 3 lynhurtige frames. Altså 12, 7, 8, 9, 10. Bum. Så er der gigant pres på Judd Trump. Bagbrun, ikke foran, bagbrun. Lidt mindre end lakken, han ramte der. Utroligt nok, så er den rent faktisk ramt. Thank you.
Det var noget af det bedste af det, vi så fra dem begge i formiddags faktisk, fordi der var safety-spillet, det var ganske højt faktisk. Og det er selvfølgelig også der, hvor at Marco Fu er nødt til at sætte ind, men så kommer den der gigantflug op i hjørnet og position på grønnen. Der sker mange sjove ting på sådan en snookerbord en gang imellem. Den gule, den går også. Nemmere pot. Hvad var det for en rød, han var ude efter der? Så Trump free. Det kan godt være, at han ikke fik spillet det helt gode positionssted der. George Trump, men safetyen her fejler bestemt ikke noget. Hele venstre side er skåret af. Meget, meget nydeligt. Meget, meget nydeligt. Med resten, der er den altså ikke så nem, den sorte der. Og så ingen kys det her. Så kan han lægge sig om på den anden side. Pink måske lige frem. Nej, knapper dig. Ja, han spiller altså efter at ramme pakket. Godt pot. Fint. Men ikke heldig med splittet. Lav med et spørgsmål her. Hvorfor spiller Fu ikke efter de snookers i frame 19, når han nu er bagud med så meget? Det er et spørgsmål, der sådan næsten besvarer sig selv, fordi det er netop fordi han er bagud med så meget, at han ikke spiller efter dem. Jeg ved godt, du spørger til, hvorfor han ikke spiller efter dem, når at han er bagud med så mange frames. Men i frame skulle han bruge 4 eller 5 snookers der, da vi lukkede den ned. Ja, så det er også så svær en opgave, at det er der nogen, der vælger at gøre, det er der andre, der ikke vælger at gøre. Det er utrolig sjældent, at der bliver hentet 3, for ikke at sige 4 snookers på en modstander. Bring it up, Keller, please. Nu kan Keller tabe dig, markør. Igen. Ja, den mangler bare at komme en centimeter længere frem på bordet, så er den god nok. Bare det spænder. Ja, den skal lige bøjes rundt om blå, faktisk. Jo, så var det direkte ned i blå. Foulerne miss. Ja, få lagt dem tilbage. Mr. Williams, han kommer til at lægge dem tilbage. Det ligger helt fast. You stop laughing in the market desk, please. Huh? Oh, don't be laughing over. Okay, can you... Ja, ja. Det var vel nok den værste mand, vi kunne sætte til det, men pyt skidt nu med det. Det er jo en hurtig kamp, så vi... Settle down now, please. Another match on. Vi bruger tiden på det.
Is it this way or that way? That way. About right there? Right, here we go. I can't see the screen for your head. Okay, that's all. This one wasn't there. Okay, so take that away. Okay. You know where it goes from. Definitely. Yeah. Er der nogen af dem dernede, han kan se direkte på, så kan det være en af dem her, som vi kalder three strikes and you're out. There's three moves, doesn't it? Yes, okay. Ja, Marco Fuhr står mig ud af arenaen. Jeg hopper lige på lille hus her. Den er god, fin, ingen problemer. Tag dig god tid, kammerat. Tag avisen med. I can't see anything now. It's up here, isn't it? Yep. Det er altid noget, vi har fået det her video stillbillede ind i det. Jeg tror altså, hvis... Ja, der skal arbejdes lidt nu, må man sige. Jeg tror egentlig, at vi, hvis vi kigger ned forbi Pink, at den der, der ligger nærmest sort, hvis han kan ramme den sådan lige på, så er det faktisk nok. Vil du stop laughing, when you're talking to me, please? Okay, are we okay on that side? Yeah, but which one is the move? So, I can't see anything. Yeah, no, I... And it's on the yellow side. Yes, I'm hvis han kan se den røde lige direkte op over sort der, lige på. Ingen gang, det er tyndt på hver sin side, lige på. Så snakker vi om, at der er chancen for den der three strikes and you're out rule. Så hvis ikke han rammer en rød tredje gang, two, Trump, så taber han altså frame. Og det var det, som vi så den anden aften med Dechua Pungshan. That was okay. Hvor det rent faktisk jo skete. This one out. This in this side. Is it here? Yeah. Is that before or after? That's no. There's one up here then. There's one up here. There's one needs to go. Yeah. Okay, see it. How's that look? I think we're far off there. This one? This one? Both in. That as close as we're going to get? Er vi ved at være der efterhånden? It's as close as we can get on the screen. Okay, then. Yes, yes, I've been just about a warning. Ah, de er så faktisk lige presset lidt mere ind der. Ja, det er nummer 3, den der altså direkte over sort, så man kan se full in the face. Så hvis ikke han rammer en rød, så er det altså tabt frame. Det er præcis sådan, som Dechua Pungshan tabte en frame den anden aften. De har taget resultatet, sådan som de ligger placeret.
Ja, der er ikke så meget at sige. Den røde skal rammes. Ellers er vi gået til pause. Jeg kan godt forstå, at han tænker den lidt mere igennem end normalt. Bare lige ned midt i det hele, tror jeg. Head and hope. Smask. Jeg tror, det er head and hope, det der. Tænk, hvis han laver miscue, så er det også en top frame. Lige præcis. Ja, Aaron Williams, der var fejl. De skal lægges tilbage. You settle down now, please. Det er den røde under pink, som det eneste, at Marco Fu kan potte. Sidder de, hvordan skal sidde? What? Ja, alt andet lige, så må man jo sige, det her, det er en chance for 12-8. Så vi kommer til mid-session interval. Og så må vi se, om ikke, altså pausen kan godt vende en snurrekamp på hovedet. Det har vi set ved ind til flere lejligheder. Så. Og Mark King, han fører sig altså godt og grundigt frem på bordet ved siden af. Han er i front i den tredje frame. Imod Deng Junri fører 60 point mod 23, med kun 51 tilbage, og en gigantsnukker på Deng også. Fjernes tilbage på bordet, 40 point i front. 24.
Så de var. Altså fuld koncentration fra Marco Fu, det kan man godt forstå. Pink eller blå, og så en ekstra rød, så er den der. For langt. Det var alt for langt. Så er de sat. Mens vi kigger på den der, så kan jeg lige minde om dagens spørgsmål i vores konkurrence. Copenhagen Pool & Snooker House har jo udsat den her Samsung 46-tommer LED-skærm, som man kan vinde, hvis man kan svare på dagens spørgsmål. Der er et nyt spørgsmål hver dag, som man finder på deres hjemmeside, cphpool.dk. Og kan man svare på spørgsmålet, så sender man sms'en ind.